det var anderledes målrigt og dramatisk. Senest de mødte Lyngby, der var de foran 3-0 undervejs i Kongens Lyngby, men måtte nøjes med 3-3 tilbage i august. Det var bare et par dage inden deres nuværende cheftræner Albert Capers. Gregor, han er med at være en helt fin aflevering til Alfred Finnbogason. Stor mulighed, Finnbogason. Gytkær, det er tæt på. Magnusson! Lyngby trækker bukserne ned omkring anklerne på FC Midtjylland. Magnusson bringer bundholdet foran i Herning. Ja, det er godt sparket ind. Tørt højrebenshug for Magnusson. Men hvor ser det dog også nemt ud for Lyngby at kombinere sig igennem det her. Ja, det er jo ikke Løsik, der skaber forvirringen. Nej. Han ser jo tidsnok, han ikke kan nå ud. Tuguani, godt lagt videre. Rigtig godt endda. Det var lige rigtig kraft på den der. Imam Ashour. Løsryger sig centralt. Glimmer en aflevering. Isaksen får den forbi målmanden, men ikke i kassen. Gregor er opmærksom og får den clearet lige foran stregen. Dejlig aflevering, Gigovic til Olsson. Olsson til Simsir. Simsir til 1-1 fra FC Midtjylland. Adal Simsir får scoret et fantastisk mål. Det første for FC Midtjylland i Superligaen og på et meget vigtigt tidspunkt. Der gør den meget koldblød. Det er en stor chance i første halvleg, hvor det var en noget forkølet afslutning, den her. Men det skal ikke undskylde, at han ikke rammer kassen på den. Nej, det er en kæmpe afbrænder. Vi har haft nogle store afbrænder af Gytkær i første halvleg. Den er god. Magnusson får en fantastisk aflevering og får løftet bolden med rundt om løsset. Magnusson! Oh. Det er fantastisk tilbageløb af Victor Bak. Kan holde den i spil. Magnusson. Prøv at se, hvor fri han er derovre. Han var længe fri. Altså, det er jo helt vildt, jo. Godt genvundet af Finnsson. Flat. Magnusson! Flere FC Midtjylland-spillere tager sig til hovedet og kaster sig i græsset, for nu har Lyngby gjort det igen. Magnusson til 2-1. En sensation er under opsejling, imens FC Midtjylland kan stige ind i en formørket krisesituation. Bag løsel. Simon Atle Magnusson. Plomado, her var det åndssvagt. Han har lige fået et gult kort. Og Junior Plomado får også sit andet få minutter ind i sit comeback. Efter måned på sidelinjen med skade, så ender han med at blive udvist i sit comeback. Den totale FC Midtjylland nedtur. Absolut. De skal vælge et, måske to angreb at gå på for at få stukket kniven ind. Ja, en god kniv her til Gytkær. Ej, hvor er det flot. Frederik Gytkær ser ud til at afgøre det. Et højst uventet resultat. Bold sparket ind af Gytkær. Ej, hvor er det flot spil af Lyngby. Og det ser bare solidt ud, det Lyngby foretager sig. Kæmpe jubelbrøl i Lyngby-lejren, der kupper FC Midtjylland og vinder 3-1 i Herning. Til gengæld er der vantro på heden.